knaldperlen. Jeg skal høre dig, hvor du var lørdag aften på det pågældende tidspunkt. Hvor? Har du ikke noget fjernsyn? Min pik er hår. Jamen, jeg sidder i jacuzzien og skuffet. Har der ikke faldet kærlighed til dolken? Men jeg vil gerne tage den plet på straffetesten, hvis jeg har fået fisk. Helt sikkert. 2, 3, 4 pletter. Bare der kommer plet på landet også. Så simpelt er det. Min pik, den er så hård, at man kunne ridse en bil med den. Ridse en Ford eller en Aston Martin. Fuck, jeg er liderlig. Man får en toast. Men jo, herregud, hvis dolken skal i fængsel, så er det sådan, der skal være. Så er jeg lukket med op, altså. Jeg er sikker på, at i sådan en fængsel, der bare bliver smurt ind i kærlighed. Jeg tager alt, hvad jeg kan få. Så simpelt er det. Eller en Porsche. Min pik er hård. Det har du sagt. Giv en toast! Min pik er helt hård. Blodårene, de er bare lige ved at springes. Eksploderer ud over det hele. Kom så med den toast. Jeg siger ikke noget før for toast. Fuck, jeg er liderlig. Tak, tak. Du må gerne gå. Min pik er hård, jeg er gal. Ja, din pik er hård. Jeg har gættet, mand. Blodårene er lige ved at eksplodere. Jeg er gal. Kan vi sige, det er en falsk anklage eller et eller andet? Jeg kan ikke... Fuck, jeg er liderlig.